Det bedste, jeg tager med i dag fra workshoppen, det er, at jeg har fundet frem til, at det udtryk, som jeg har nemt ved at finde ud af som grafisk designer, at det skal jeg også overføre til den måde, jeg taler i mit sprog. Og det har jeg nok ikke lige gennemskuet før, at Line er helt vildt god til at fortælle sådan helt jordnært, hvordan man kan bruge viden. Altså det bliver sådan meget konkret og brugbart. Det med, at vi sidder og få rundt om bordet, fungerer rigtig fint. Jeg har også været på andre kurser, hvor Line har været med, hvor vi har været flere, og jeg synes, Line er god til at få en afslappet stemning blandt deltagerne, så man åbner op og fortæller om det, som... Det bedste, jeg tager med fra workshoppen i dag, det er, at jeg nu har mod på at gå hjem og kigge alle mine tekster igennem. Jeg tænker, nu har jeg fået nogle værktøjer, som kan gøre, at vi kan stramme på vores sprog, og vi kan fjerne nogle af alle de overflødige ord, som vi har mange af. Det, jeg kan bruge, når jeg kommer hjem, det er for eksempel den her mappe, vi har fået, som indeholder en hel masse gode råd og tips til, hvordan vi kan rette op på vores tekster, og hvordan vi kan skrive anderledes. Jeg synes, Line har været en rigtig god underviser. Hun har været sød og har været lyttende og har ligesom fanget, hvad det er, at vi har haft et spørgsmål. Og hun har givet en masse gode råd undervejs, og hun har gjort sit forarbejde godt i og med, at vi ligesom skulle svare på nogle spørgsmål inden. Det synes jeg har givet en god fornemmelse af, at hun ligesom ved, hvad er det for noget, vi er kommet for at høre. Det bedste, jeg tager med fra workshoppen i dag, er en forståelse for, at det godt kan være, at selvom jeg selv beskæftiger mig med tekst til daglig, og det gør jeg, så er der meget stor forskel på, når man skal sætte sig ind i andres emner og andres interesser, og så når man skal finde ud af, hvad man egentlig selv står for. Det synes jeg har været lidt noget af det mest inspirerende i dag har været, at jeg har fået nogle rigtig gode fif til, hvordan jeg i min webtekst kan være mere sådan frisk og direkte. Og det er jeg rigtig glad for. Det kompendie, vi har fået, det synes jeg faktisk er rigtig godt. Det synes jeg er en super god idé, fordi det står meget pænere og bedre, end hvis jeg selv sidder og laver nogle snørklede noter. Jeg synes, det er enormt professionelt. Altså, det er et professionelt indtryk, man får af Line og hendes butik, når man kommer og så får den der. Det, at vi sidder tæt sammen omkring et bord, synes jeg fungerer rigtig godt. Fordi man får en mere sådan en tæt følelse af samhørighed med de andre deltagere, og det føles mere naturligt. Så kommer mere naturligt en snak i gang deltagerne imellem om de ting, man oplever i sin hverdag. Og det synes jeg er meget værdifuldt, fordi det får man tit også meget ud af at høre om, hvad de andre går og laver i deres hverdag. Jamen, det mest inspirerende har været undervisningsformen. Den er meget afslappet, den er levende, og der er god dialog imellem deltagerne. Den mappe, vi også har fået udleveret og får med hjem, det er en rigtig god bibel at have liggende på skrivebordet til, når der skal skrives tekster. Det bedste, jeg tager med hjem på workshoppen i dag, er helt klart alle de gode fif. Det er bitte små ting, der gør, at ens tekster kan blive meget, meget bedre. Og det er helt klart